Nej. Fuck, det er svært at snakke, imens man skal gøre tingene. Men du behøver ikke gøre det imens. Nå, men så kan vi jo se det. Ja, jeg tænker, vi skal ud i sådan et, jeg tror det er sådan et fugleudkiggertårn. Et fugleudkiggertårn? Ja, det er ikke sådan en jagthytte eller sådan noget. Jeg tror, det er sådan noget, hvor ornitologer, de står og kigger på fugle med deres kikkerter. Ja, okay. Ja. Det er sådan lige ud til noget vand ud ved Svostrup Kro. Jeg tror, jeg har været der, men jeg var fuld. Så ja, det er din årlige god tur der. Ja. Men okay, Noise Film 2020 var første video. Første video, ja. Jeg havde faktisk tænkt på at lave introen om. Den der klik intro. Så bare putte nogle nye billeder ind. Ja. Nogle nyere billeder ind. Ja. Jeg synes det var meget sejt, meget grineren ham der skrev den der kommentar der. Fed video og fedt I bliver ved. Ja. Ja, der er nok mange der falder fra, men det er jo ikke bare, det fortsætter jo ikke bare fordi at vi vil lave videoer. Nej. Vi må jo ikke rigtig tage ud, hvis at vi ikke skulle lave video i dag. Nej, så var sofaen altså rimelig tiltalende. Ja. Fedt. Kan vi godt flyve drone i dag? Det blæser faktisk ikke så meget, eller hvad? Det blæser ikke så meget, men man kan godt se sådan noget på træerne, at der er lige lidt gyng i. De er ellers flotte. Ja. Fandme nogle fine farver i de der træer. Men det er sjovt, sådan du ved, første gang jeg var ude at flyve, det tror jeg måske det blæste lige så meget. Og der fyrte jeg den bare op. Ja. Uden at tænke over noget som helst. Og der gik det egentlig fint nok. Men altså nu, når man har lært den at kende, og man sådan har oplevet nogle små ting og sådan noget med den, så begynder man at tænke lidt mere over det. Ja. Fordi den kan jo forsvinde. I dag skal vi snakke om min lille julegave, jeg har fået, og det er min drone DJI Mini. Og jeg vil bare lige hurtigt, kort, fortælle jer om, hvad det er, man får, når du køber en drone i den her lille kaliber. Jeg har simpelthen fået kombisættet, og man kan vælge at købe kombisættet, som du får for sådan cirka 4.000 kroner, men du kan også vælge at købe bare dronen og remoteren og batterierne for sig selv. Men jeg synes helt klart, at du bare skal købe den her, fordi så får du tasken med, hvor at, du kan have alle tingene samlet i et, når du er ude. Det der følger med i det her lille kit her, som man kan få for 4.000 kroner, der er, at du selvfølgelig får din drone med, som I kan se, den er mini. Jeg tror faktisk, den er på størrelse med din nye iPhone. Ja, det tror jeg faktisk lige nu, når jeg lige kigger. Den er på størrelse med, og så får du 3 batterier med i en lille holder, og det er faktisk også den her, du oplader med. Og så har du dit remoter, eller hvad man kalder sådan en her. Ja. Så du har det hele i tasken. I det kombisæt, du har købt? I det kombisæt, jeg har købt. Og hvad kan man mere købe? Så kan man købe, der er lige blevet released. Ja. Ja, ND-filter til den. Du kan også godt få noget beskyttelse her, og motorerne, de er åbne her, som de ikke er på nogle af de andre, droner, de lidt større. Der kan også købe nogle, hvor du kan sætte nogle beskytter på, men man skal virkelig passe på med, og ikke at proppe for meget på den, fordi der er jo lige det der med, hvor meget den vejer. Du tager sådan en rød. Jamen det var lige det, der var derhjemme, ikke? Altså ja. en Thor Classic. Ja. Du får lige en halv der. Ja, tak. Skål. DJI, de har simpelthen lavet en drone, hvor du ikke skal registrere den. Og der hvor grænsen den går, det er 250 gram. Så derfor har de lavet denne drone her, hvor det er med batteri, med SD-kort i. Og hvis du lige sætter et ND-filter på, så vejer den kun 249 gram. De har allerede snakket om, at reglerne de bliver lavet om i 2020, og derfor håber vi på, at vi stadigvæk kan flyve med den her, selvom
at vi ikke skal registreres. Den her lille drone her skal man virkelig tænke over, hvor du flyver henne. Jeg har allerede sendt den en gang op i luften, hvor det blæste lidt for meget, hvor vinden bare tog den, og den bare fløj til højre. Alle andre droner er bare lidt tungere, og de flyver på en lidt anden måde. Denne drone her, når den flyver mod vinden, så flyver den helt lige. Hvor hvis du bare tager de lidt mere pro-udgaver, så når der kommer hård vind ind mod den, så vender den sig op sådan her, og så er der mere power, og så kan den komme hurtigere fremad. Så derfor tænk jer godt om, hvis I køber sådan en drone her. Lad være med at sende den op, hvis I bare har en lille smule, lidt bange for, at det blæser for meget, fordi at, så mister I den. Der er masser af videoer ude på YouTube, hvor folk de mister deres droner. Så det er ikke det værd. Og det er lidt sjovt, at de faktisk vælger at lave en drone. Altså det er jo stadigvæk ret godt kamera, der er i. Det er nogle gode billeder, der bliver lavet. Senere hen, der viser jeg lige en af de billeder, jeg har fået printet. Der er nogle kombi-pakker. Den har ikke været med i min pakke. Det er, at DJI de har simpelthen lavet sådan et stickers, man kan sætte på her. Og der følger 4 forskellige farver med, hvor man så kan male sit eget DJI art, eller hvad fanden er det. De kalder det et eller andet specielt. Men man skal bare lige være opmærksom på, at det her tusværk her, det vejer 2 gram, når du har sat det på. Ergo, så vejer den her drone 251 gram, og så skal den registreres. Så lad være med at sætte den på, hvis du gerne vil udenom alle de her regler her. Så har jeg gjort dronen klar. Den står lige her om bag ved mig, og jeg har sat min telefon til fjernbetjeningen. Og når I ser menuen her, så er den egentlig meget simpel. Altså jeg lærte den på 5 minutter, så jeg tror næsten, faktisk min søn, han fløj også med den. Så den er super nem, den her. Hvis du går ind i video mode, som jeg er på lige nu, så kan du se, når du filmer Fuld HD, så kan du faktisk filme i 30 frames per second og 50 og 60. Men den her kan også godt filme i 2,7K, og der har du så kun muligheden i at filme 25 frames per second eller 30. Det er så, at den også har et okay kamera, og der har du så muligheden, nu skal vi lige se her, at køre manuelt, og det er ret sejt. Nu kan jeg se, nu er den lidt sådan der. ISO, det hele. Så ergo, så får du ret meget ud af den her app her, ud af den her lille drone her. Selvfølgelig, hvis du går op i prisleje, så får du meget mere ud af det. I video mode er det bare auto. Men du har, at du lige kan styre exposure lidt fra 0, og du kan gøre det lidt mørkere, og du kan gøre det lidt lysere. Så lidt kan vi holde styr på. Tilbage til bilen, 2 timer, lidt kold, snak lidt om billedkvaliteten. Jeg har kun haft dronen i 12 dage, så det er begrænset, hvor mange billeder jeg har fået. Men jeg synes lige, at alligevel har jeg fået taget noget, der jeg synes, der er rimelig godt. Så lad os lige køre dem her. Kameraet i dronen har kun 12 megapixel, så det er jo begrænset, hvor langt du kan printe det, og hvad du kan få ud af det. Derhjemme har jeg fået printet et billede, der er 70 x 50, og du kan ikke gå højere op, men den klarer det fandme ret godt. Herom i bilen, der har jeg et billede, det vil jeg gerne lige vise jer. Det er 40 x 50, og det kan sgu noget. Som I kan se, så kan du nemt printe det, og det har jeg snakket med nogle forskellige fotografer om, som der har tænkt på at købe den her drone her, om den overhovedet kunne klare det. Og det kan jeg sige, det kan den godt. Der er selvfølgelig et minus med den. Det er, at denne drone skyder ikke RAW, så du får den i et JPEG. Så der er selvfølgelig lidt begrænsning i, hvordan du kan color grade dine filer, men jeg synes stadigvæk, den klarer det ret godt. Til dem, som der virkelig overredigerer deres billeder, skal nok tænke på at købe en anden drone. Men ellers, efter 12 dage, så er jeg fandme glad for den. Altså det må jeg sige, Nick. Og til jer derude.
hvis I skal have en drone, hvor I ikke skal registrere jer, så er det DJI Mini. Nøjes film udefra. Ses næste gang.